Tusind tak for invitationen, og perfekt, kom indenfor. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle hoppe direkte på hovedet i at lave en lille landing, men det er jo egentlig meget oplagt, at der kommer et par stykker her til sidst, eller her lige på de første minutter. Så jeg vil lige starte med at sige, introducere det, jeg vil tale om. Jeg vil holde et oplæg af to dele. Første del er min erfaring med og nogle tanker omkring det at bruge mindfulness, guided mindfulness i facilitering af gruppeprocesser. Og det vil sige, at jeg har sådan en del af det, jeg laver og lever af, det er, at jeg bliver hyret til at komme ud, når der er møder eller konferencer eller et eller andet. Og så sørge for, nogle gange er jeg også ordstyrer osv., men ellers så sørger jeg sådan set for at folk er nærværende, og at energiniveauet og stemningen hænger sammen. Og i forbindelse med det har jeg så været medforfatter på en artikel omkring det, fordi det er sådan en rimelig ny ting, at hvordan man benytter mindfulness i den kontekst. Og så efter pausen, der kommer til at være en lille pause, så vil jeg tale om kroppens rolle i forhold til mindfulness. Dels i forhold til gruppeprocesser, og dels i forhold til, der er nogle overvejelser omkring, om man bruger kroppen aktivt eller passivt i meditationerne. Hvor der er sådan lidt for og imod, og der vil jeg prøve at folde det lidt, mine overvejelser omkring det ud. Og så forhåbentlig får vi en god diskussion omkring det. Jeg har selvfølgelig nogle ting planlagt, men hvis der er nogle spørgsmål undervejs, så fyr dem af. Så kan det være, at vi går i en anden retning osv., men jeg skal nok være nogenlunde ansvarlig i forhold til, at vi når i mål. Så stil dine spørgsmål, hvis du har nogen, og så er det sikkert en god måde, at vi får det her foldet ud på en fed måde. Og så kan jeg ikke trække den længere. Så nu vil jeg gerne bede dig om at sidde med begge fødder på gulvet. Og så sidde med nogenlunde rank ryg. Balancere hovedet oven på rygsøjlen. Og så kan du vælge enten at lukke øjnene, eller at holde et fokuspunkt med blikket på bordet foran dig. I det du lukker øjnene, eller i hvert fald skærer ned for synsindtrykkene, så vil du helt naturligt øge fokus på de øvrige kropssanser. Det bringer dig mere kropsligt til stede. Så kan du begynde med at afspænde dine læber. Lad læberne blive bløde og fyldige. Lad kæben give slip i begge sider. Og lad undermunden blive lidt tungere. Lad tungen hvile, blød og bred i bunden af munden. Og inviter dine øjne til at lægge sig endnu bedre til rette i øjenhulerne. Lad ansigtet forblive afspændt. Og uden at kigge dig omkring, kan du begynde at lytte til lydene. Fornem de forskellige lag af lyde. Hvordan der vil være lyde ude fra trafikken. Og lyde fra lokalet. Og lyde fra din egen krop. Så du kan høre alle de lag af lyde samtidig. Og uden at kigge dig omkring, kan du fornemme dimensionerne af lokalet. Fornem dybden og bredden og højden. Fornem de andre. Og
Og især kan du fornemme dem, der sidder ved siden af dig. Før så opmærksomheden hjem til dig selv. Og mærk fodsålerne på gulvet. Mærk stolesædet under lårene. Og mærk tøjet på kroppen. Mærk kontakten mellem stoffet og huden. Både på overkroppen og på benene. Både på forsiden og på bagsiden. Før så opmærksomheden ind i kroppen. Og mærk temperaturen i kroppen. Mærk om du er kold eller varm. Og mærk om hele kroppen har den samme temperatur. Eller om der måske er forskel i forskellige kropsdele. Og mærk så dit energiniveau. Mærk om du føler dig frisk efter den her lange dag. Eller om du føler dig måske en smule tung i kroppen. Men du kan undgå historierne omkring, hvorfor du har det, som du har det. Og i stedet for bare smage, hvordan det føles at være dig lige nu. Og så kan du lige så stille fordybe din vejrtrækning. Og på egen hånd tage sådan 5 dybe vejrtrækninger. Rolig, fin kvalitet. Og træk vejret med en intention om at lufte ud i hele kroppen. Efter din næste udånding kan du lade kroppen vende tilbage til en naturlig og spontan vejrtrækning. Og mærk så, om det har gjort en forskel, at vi har siddet i de her 5-6 minutter. Og så kan du lige så stille blinke øjnene åbne. Og så er vi i gang. Det er simpelthen så fedt. Det er simpelthen så fedt at guide meditation. Det er sådan en avanceret form for kongens efterfølger, og sådan en indre kongens efterfølger. Det er så fint. Så tak fordi I legede med. Kan være en lille smule forstyrrende, hvis der til bestyrelsesmødet sidder en sådan her undervejs, mens jeg prøver ligesom at guide de andre. Og det var der ingen, der gjorde. Tak for det. Allerførst, for at vi kommer godt fra start. Faktisk, jeg vil lige sige, det jeg lavede her,
det var et eksempel på sådan noget, jeg kunne finde på at lave ude i et firma, eller til en konference, eller en eller anden gruppesammenhæng. Og det er noget, som jeg kalder en landing, og det er i virkeligheden lidt et blandingspræparat. En blanding af forskellige logikker inden for mindfulness, og jeg inkorporerer kroppen i nogen grad aktivt. Og det vender jeg tilbage til. Nu hænger den bare som sådan en lille teaser. Og så kommer jeg tilbage til mere klart, hvad jeg mener med det. Men sådan noget som det her kunne jeg finde på at lave ude i en eller anden gruppesammenhæng. Og det er klart, der har vi at gøre med en gruppe, hvor folk ikke er vant til at meditere. Folk ikke har valgt, at de skal meditere. Og måske faktisk har forholdsvis stor modstand mod at skulle meditere. Så der er sådan en vis, hvad kan man sige, det kan være en lille smule op ad bakke, og man skal lige vide, hvad man gør. Den måde, jeg griber det an på, både når jeg forklarer det, og når jeg ligesom forbereder mig, eller fornemmer, hvad det er, jeg skal lave, det er, at jeg kigger på det ud fra det autonome nervesystem. Man kan sige, der er et hav af forskellige retorikker, hvormed man kan italesætte og forklare mindfulness. Og det autonome nervesystem er bestemt ikke det mest poetiske af de retorikker, man kan bruge. Så i stedet for kunne man jo tale om sådan noget med at smage livet og være mere sig selv og være til stede og fornemme hinanden osv. osv. Det autonome nervesystem er lidt mere kantet. Men det hjælper mig på en række måder. Begrebet mindfulness har, hvad kan man sige, 2 betydninger. Dels er det en samlebetegnelse for en række meditative teknikker, primært hentet fra tidlig buddhisme og fra yoga, men primært fra buddhismen. Og dels så er det den tilstand, man kommer i, når man laver de her teknikker. Så det er både en tilstand og en samlebetegnelse for nogle teknikker. De her teknikker har til fælles, at de virker gennem et accepterende, fokuseret nærvær, eller en accepterende, fokuseret opmærksomhed. Og den tilstand, som man kultiverer gennem de her teknikker, kunne man skrive op som ro, tryghed, opmærksomhed, og hvad var den sidste, jeg valgte at tage med? Og åbenhed. Mm-hmm. Hvis vi kigger på de her, der er jo et hav af andre ord, vi kunne bruge til at beskrive det, men de her dækker ret godt. Hvis vi kigger på de her ord, så er det umuligt at forestille sig, hvad man siger, fysiologisk, at du kan få det på den her måde, uden at have med, nu skal jeg ind i kameraet igen, uden at have med det autonome nervesystem at gøre. Og det vil sige, teknikkerne kan italesættes på den her måde, som teknikker, der har til formål at regulere det autonome nervesystem. Og for at vi kan forstå, hvad det betyder, så skal jeg lige sige en lille smule om det autonome nervesystem. Og her deler vandene sig, forestiller jeg, i den her forsamling, fordi nogle af jer er højt uddannede inden for psykologi, og andre er ikke. Så dem, der er højt uddannede inden for psykologi, må bære over med, at jeg skærer et par hjørner hister her. Og I andre må spidse opmærksomheden, fordi det går en lille smule stærkt. Det autonome nervesystem består i den måde, som jeg italesætter det her. Det er lødigt nok at gøre, men der er sådan en tredje del, som lidt er ved siden af,
men består af 2 sider, der hedder det sympatiske, henholdsvis det parasympatiske nervesystem. Sympati betyder i den her forbindelse, at man fandt ud af på et eller andet tidspunkt, at der var en række kropslige funktioner, der blev stimuleret samtidig. Ligesom fra det samme sted, fra den samme kilde. Og det vil sige, at de her kropslige funktioner, de blev stimuleret i sympati. Så fandt man ud af efterfølgende, at de blev faktisk også stimuleret. Der var en anden vej, der stimulerede, hvor de også arbejdede i sympati, og det kalder man så det parasympatiske. Det sympatiske nervesystem kender du i forhold til det udtryk, at være i en kamp-flugt-tilstand. Det er sådan, at det er en karikeret stimulering af det sympatiske nervesystem. Så er du i kamp-flugt. Når du er det modsatte, når der ikke er fare på færde, når kroppen fatter, at der ikke er fare på færde, så bliver det parasympatiske nervesystem stimuleret, og så er det sådan noget, på engelsk hedder det rest digest, at man falder ned, man begynder at fordøje osv. osv. Så som sådan en underviser, som mig, der kunne sige, at min jobbeskrivelse blandt andet består i at regulere folks autonome nervesystemer, så noget af det, jeg lytter efter og ser efter, det er, at folks maver begynder at rumle, for eksempel. Folk begynder at gabe. For mig er der yes. Det er et rigtig godt tegn. Der er nogen, der bliver ked af, når tilhørende gaber. Jeg er lidt i den modsatte lejr. Det, der er balladen selvfølgelig med det autonome nervesystem, det er, at det er autonomt. Og det betyder, at det ligger uden for vores bevidste kontrol. Det vil sige, når du ligger og ikke kan sove, og siger til dig selv, sov nu, så ligger du bare blink. Der sker ikke noget. Med andre ord, du kan ikke bare falde til ro, fordi du vil falde til ro. Og det vil sige, det her er ret interessant. Her har vi at gøre med nogle teknikker, en minimum 2.500 år gammel tradition, der er gearet til, der er rettet mod at regulere det autonome nervesystem, som ligger uden for vores bevidste kontrol. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg synes faktisk, det er ret interessant, at man indirekte kan påvirke kroppen og sindet på forskellige måder, således at det autonome nervesystem regulerer sig i retning af, at det parasympatiske nervesystem bliver stimuleret. Inden for, lad os lige sige med det samme, bare lige for at slå det helt fast. Det er ikke sådan, så det er den gode, og det er den onde. Det kan det hurtigt inden for mindfulness og inden for de her ting. Altså, når man hører igen nogle af de andre retorikker omkring mindfulness, der kan det hurtigt lyde som om, at man skal gå rundt og være nærværende hele tiden. Og man ligesom skal være rolig hele tiden. Der taler vi altså om, at en stærk diskriminering i forhold til kroppen, i forhold til kroppens funktioner. Vi taler om, at det er forkert at være i alarmberedskab, og det er godt at være i det parasympatiske rest digest. Det er selvfølgelig noget vås. 5 minutter før deadline skal du ikke være følsom og nærværende og rolig. Der skal du helt op i det røde felt, og så skal du have afleveret det der til trykken, så det kan komme afsted. Problemet opstår, når du kommer hjem fra arbejde, for de fleste. Problemet opstår, når vi skal falde ned igen. Så nogle gange, for eksempel, jeg brugte noget tid på en lederuddannelse på at spørge de der ledere der, som havde masser af strategier til, hvordan de kom i gear osv. osv. Og så lød det egentlig også, som om de havde nogle gode strategier til at falde ned. Men da vi ligesom gik det efter i sømmene, så kom det ligesom frem til, at deres strategi til at regulere det autonome nervesystem og falde til ro, det var at tage hjem fra arbejde og håbe på det bedste. Og et eller andet sted, ikke, så kan man sige, at det kan vi sgu gøre bedre. Altså prøv at forestille dig, at det var sådan, og at det er altid lidt betændt og lidt konsulentagtigt på sådan en lidt ufed måde, at sammenligne med eliteidrætsfolk. Ikke? Men prøv at forestille dig seriøst sådan en elite cykelrytter i Tour de France, som så parkerer cyklen bagefter og håber på det bedste. Håber på at falde ned. Det fungerer ikke på den måde. Det er noget, der kan sættes i system, det er noget, der kan forfines og forædles, og det er noget, man simpelthen har brug for, hvis man skal køre i det gear, som de fleste folk, der i hvert fald har noget med andre mennesker at gøre i en moderne verden, og især inden for erhvervslivet måske, at det er simpelthen noget, de har brug for at holde ved lige. Overordnet kan du igen også sige en anden ting.
reguleringen mellem det sympatiske og det parasympatiske nervesystem sker hele tiden. På den måde kan man sige, helt naturligt så kører du efter forholdene. Når der sker et eller andet, der kommer en eller anden lyd, bum, så kommer du lige en lille smule op i alarmberedskabet. Om det var ikke noget, så falder du ned igen. Super smart. Indtil vi mennesker, ligesom måske alle andre kropslige funktioner, use it or lose it. Indtil vi konstant er i øget alarmberedskab, hvilket de fleste mennesker, oplever jeg, der bor omkring Københavnsområdet, er. Konstant øget alarmberedskab. Det vil sige, hvis du ikke får reguleret nervesystemet godt og grundigt, eller hvis du simpelthen konstant kører i højt gear, så bliver nervesystemet simpelthen dårligere og dårligere til at regulere sig. Det vil sige, det bliver sværere og sværere at falde ned, og så er det til sidst, at du virkelig har balladen, og så hedder det stress. Så det vil sige, i forhold til nervesystemet er der en rigtig god grund til at holde det ved lige. Det vil sige evnen til at falde ned og holde det ved lige. Og der er en rigtig god grund til at lære nogle teknikker og forstå logikkerne til, hvordan man kan gøre det. For at forstå, hvordan det her bliver brugt i facilitering, så kan man sige, at hvis vi sætter nogle ord på nogle af de kvaliteter, der er i de her forbundet med en stimulering af henholdsvis det ene og det andet del af nervesystemet, så kan man sige, at i det sympatiske, der har du noget, der hedder resultatorientering. Så kan du sige, at du har et højt energiniveau. Der vil være en tendens til at være dømmende, eller man kan sige vurderende eller analyserende. Og så vil der ofte komme en eller anden en stemning af vagtsomhed. Det giver ret god mening, hvis du tænker på, hvad det er, nervesystemet er lavet til at gøre. Resultatorientering, der er et problem, der skal løses. Det problem, om det hedder en sabeltiger eller om det hedder en deadline, det er sådan set underordnet. Det problem skal løses. Vi er ikke så super procesorienteret om lige præcis, hvordan vi løber fra den der sabeltiger osv. Vi skal bare væk, eller vi skal have den ned med nakken. Højt energiniveau giver også sig selv kampflugt. Det er ikke der, du skal begynde at fordøje eller på toilettet osv. Kortvarig energi, sådan meget adrenalin-energi. Dømmende, vurderende. En ting, der er kendetegnende ved en stimulering af det sympatiske nervesystem, som er rigtig interessant i forhold til mindfulness, det er, at den taktile sans bliver nedsat. Det vil sige, at din evne til at mærke din krop, din kropslighed bliver simpelthen nedsat. Når din kropslighed bliver nedsat, så har du kun en mulig måde at relatere til verden. Det er en mere tænkende adfærd. Eller en tænkende tilgang, kan du sige. Fordi du simpelthen ikke helt kan mærke det. Og det er igen super smart, ikke? Forestil dig, at du er oppe at slås, eller hver gang du er oppe at slås, så står du der, og hvis du er lige lidt langsom, og så bum, så kommer der slag ind, så stopper du ikke op og siger, au, det gør altså virkelig næste, det der, au, lige et øjeblik, puha. Du slås bare videre, eller løber videre, ikke? Sabeltigeren er ved at gnaske en lund til din balle, og alligevel løber du videre. Måske mærker du det ikke engang. Det er enormt smart, og det er ikke en særlig smart tilstand at blive i. Fordi du ikke kan mærke dig vej, du kan kun tænke dig vej til hvordan der er. Så er der vaksomhed. Igen super smart. Hvad er der interessant? Forestil dig, at kroppen oplever, at der er fare på færde. Hvad er relevant, og hvad er ikke relevant? Vi bliver med andre ord sat i en tilstand af troubleshooting. Vi leder efter problemerne. På den måde, det vigtigste, når der er fare på færde, det er at finde ud af, hvor mange er de, og har de våben. Sådan i karikeret overført betydning. På den måde kan man sige, at når vi er i den her tilstand, så kigger vi simpelthen efter problemerne. Tendensen er, at vi finder ud af alt det, der kan gå galt. Og det, jeg ser for eksempel til møder, det er, at folk sidder og er på vagt. Folk er på vagt over for mulige modstandere, mulige folk, som det kan være farligt at være i rum med. Og det er ikke nødvendigvis
så smart. Det er meget godt, hvis du skal løbe om kap med dem, men det er ikke så super smart, hvis du skal til at samarbejde med dem. På den anden side har vi ved en stimulering af det parasympatiske nervesystem nogle kvaliteter, som det at være nærværende. Og det at være nærværende vil sådan set sige, man kan sige et accepterende, oplevende nærvær. På den måde, man kan sagtens være sige, at man i virkeligheden er nærværende, når man finder ud af, hvor mange af de har de våben med. Men det er ikke accepterende, det er i højere grad ligesom vurderende og kontrollerende. Det her nærvær, det er mere passivt, oplevende, sansende, tilstedeværelse, tilgang, relation til den situation, vi er i. Samtidig er det også interessant, at i forhold til den dømmende eller vurderende tilgang, så den nærværende, der sanser du, og det vil sige, du oplever, du kommer i tættere kontakt, kan man sige, med situationen, hvor i samme øjeblik, du begynder at vurdere og analysere, så begynder du at forholde dig til mentale konstruktioner af virkeligheden. Og et eller andet sted, så er oplevelsen, at vi bevæger os væk, som om vi isolerer os en lille smule fra den situation, vi er i. Så det nærværende, det er at være til stede, det er at være i et lokale sammen med andre, at opleve, at hey, jeg er ikke alene, jeg sidder lige her. Og i det, så er der som regel ikke fare på færde. Problemstillingerne, det er tænkte problemer, som kommer måske ude i fremtiden, måske på mandag, måske når jeg kommer hjem til min kæreste, som er sur på mig, osv. osv. Lige nu og her er der ofte ikke særlig meget ballade. Så er der tendensen selvfølgelig, at man bliver rolig. Det giver næsten sig selv. Så kommer trygheden. Og faktisk også sådan to andre sjove ting. Med trygheden og med roen kommer der åbenhed. Den åbenhed, der kan lade sig gøre, når man ikke er på vagt over for andre, når man ikke føler, at man skal passe på, men rent faktisk lytter og lad andres ord resonere i en. Og omvendt oplevelsen af at føle, at man bliver mødt af andre. Og ud af det springer der ofte en følelse af kreativitet. Og faktisk også glæde. Kreativiteten, jeg vil ikke gå så meget ind på det. Det kommer hurtigt til at lyde rimelig postulerende. Jeg har læst noget forskning på det osv., som jeg ikke kan finde ud af at referere til. Men der er i hvert fald, det et eller andet sted giver det meget god mening, når du løber fra sabeltigeren, så det er ikke der, du skal opfinde nye ting. På den anden side har vi det der nød, lære og nøgen, kvinde, spinde osv., så der er sådan nogle for og imod, men tendensen er, at hvad man siger, når du er øget alarmberedskab, så er det vanetænkning bare mere tryk på. Gør det, du er vant til, men du gør det bare hurtigere og presser mere på. De her to, det er klart, det er ikke sådan enten eller tænd sluk. De ligger og vugger i forhold til hinanden. Bemærk nu, at i en guided meditationssituation, i de her gruppeprocesser, der skal den her regulering, den skal ske. Vi taler folk, der ikke er vant til at meditere. Vi taler folk, der måske endda har en vis modvilje mod dem. Og alligevel skal det her ske rigtig, rigtig hurtigt. Kan I følge mig? Du kan ikke komme ind til en gruppe og så sige, okay, vi starter lige mødet med 40 minutters meditation. Læg jer ned på ryggen. Det spiller ikke. Så det er noget med, at på et sted mellem 5 og 10 minutter, skal jeg skabe, kultivere et skift, en regulering af det autonome nervesystem generelt i den gruppe, jeg har med at gøre. Og det er sådan en spøjs udfordring, som jeg elsker at lege med. Og i den forbindelse, nu skal jeg lige se, hvordan det kører med tiden. Super. I den her forbindelse er det så vigtigt at se, hvad er det for nogle elementer ved mindfulness, som regulerer nervesystemet. Og der er især 2 elementer,
som jeg gerne vil pege på, som kan forklare os, ligesom hvordan mindfulness virker. Og det hele handler om, begge dele handler om vores fokus. Så det ene, det er, hvad du fokuserer på. Og det andet, det er, hvordan du fokuserer. Når du er i øget alarmberedskab, så fokuserer du på problemerne. Når du fokuserer på problemerne, så bekræfter du oplevelsen omkring amygdala, og derigennem amygdala, det er ligesom det er den der portvagt i forhold til stimuli fra verden, hvor amygdala så fornemmer ligesom, eller forholder sig til, er der fare på færde, eller der ikke. Når du fokuserer på, forestil dig, at du sidder og ser en gyserfilm. Så bliver det for meget, du bliver en lille smule pjævset, det er uhyggeligt, så kigger du over på juledekorationen. Så kigger du over. Det er det, vi gør i meditation. Et eller andet sted, når du er i øget alarmberedskab, så bliver du simpelthen kommer du i en tilstand af troubleshooting. Hvor fanden var det henne? Vaksomhed, troubleshooting, hvor du kigger efter problemerne. Det vil sige, du bliver ved med at fodre amygdala med den der gyserfilm. Og det vil sige, du holder alarmberedskabet øget. I meditation, kan man sige, så bevidst flytter du din opmærksomhed væk fra gyserfilmen, hen på et eller andet ufarligt, udramatisk. Så da jeg guidede jer i begyndelsen, så hele vejen igennem sørger jeg for at henlede jeres opmærksomhed på kvaliteter ved øjeblikket, som du kan sanse, og som generelt ikke er forbundet med fare. Der var ikke, da der kom en sirene, så lige efter jeg havde bedt jer om at lytte til lydene, så var jeg sådan lidt, dammit, men sådan var det. Det er sådan, der er noget der. Men ellers så mærke fødderne, mærke tøjet mod kroppen, lytte til lydene, fornemme hinanden, fornemme lokalet. Det vil sige kvaliteter, som umiddelbart ikke bliver fortolket som problematiske. Hvis man så oven i købet kan fokusere opmærksomheden på noget, som føles rart, så man kan sige, der er ligesom 2 niveauer af det. Fokusere på noget ufarligt, eller kan man sige, eller bare væk fra balladen. Og så til at tage den positive side, sådan meget Peter Pan-agtigt, ikke? Tænk på noget, der er godt. Og det er selvfølgelig ikke et tænk, men det er bare for at gøre det Peter Pan-agtigt, fordi det er selvfølgelig, vi mærker, vi sanser noget, der er rart. Så når for eksempel sidder i en meditation, så er det en god idé at vælge et fokuspunkt, der føles rart. Amygdala så vil simpelthen reagere meget hurtigere i forhold til, så kan man sidde der med sine indre juledekorationer og hygge sig og regulere nervesystemet. Så ganske simpelt, bare ved i 5 minutter at kigge væk fra balladen, er det nok til, at amygdala, som jo at amygdala reagerer og siger, så er der sgu nok ikke fare på færde. Vi slækker lidt på alarmberedskabet. Hvordan du fokuserer, det er der, hvor kan man sige, at mindfulness virkelig får kød på, hvor det virkelig bliver eksistentielt. Hvor det handler om vores relation til det, vi sanser. Vores relation til øjeblikket. Det vil sige, en ting er, at man kan kigge væk fra balladen, og så falde til ro. Super smart. En anden, det er sådan en klassiker, sådan en kropsscanning for eksempel. Det er den heroppe. Det er det, den bygger på. Kig på vejrtrækningen, følg vejrtrækningen, det er igen heroppe. Hvis du til gengæld begynder at lave de der decentraliseringsteknikker, hvor du oplever dine tanker og følelser opstå og forsvinde, hvor du byder tanker og følelser velkommen, og måske endda navngiver dem. Så du siger, sorg, velkommen. Stolthed, velkommen. Seksuel perversion, velkommen. Og så videre, og så videre. Tillader det hele at komme ind, så er du hernede.
så er du nede i en tilgang, i en relation til verden, hvor du opøver, kultiverer evnen til at kunne være med det, der er, uden at reagere på det, uden at komme op i det røde felt. Så et klassisk forsøg inden for sådan mindfulness-forskning foregik i USA, hvor en række forsøgspersoner så bliver vist de får sådan en stabel billeder, og så sådan meget forfærdelige billeder, sultekatastrofer, holocaust, hungersnød osv. Det er også sultekatastrofer i virkeligheden. Men forskellige, meget, meget forfærdelige billeder. De får et billede, kigger på det i 30 sekunder, nyt billede. Ny forfærdelighed, kigger på det i 30 sekunder, hele stablen igennem. Når de så har været hele bunken igennem, bliver det MRI-scannet, hvilket betyder, at der bliver målt, hvad for nogle hjernecentre, som bliver stimuleret mere end andre. Og det er selvfølgelig super interessant. Men det, der er mega interessant, det er, at den der gruppe bliver delt op i to. Så den ene gruppe fik simpelthen bare et nyt billede hver 30. sekund. Den anden gruppe fik til opgave at sige navnet på den følelse. Hver gang de fik et nyt billede, så sige navnet på den følelse, som billedet vakte i dem. Efterfølgende var resultatet markant. Den gruppe, som ikke sagde navnet på følelsen, havde en voldsom stimulering af det limbiske system i hjernen, specifikt eller primært omkring amygdala. Det vil sige stærk affekt, følelsesmæssig voldsom reaktion. Den gruppe, som sagde navnet, havde stadigvæk en øget stimulering omkring amygdala, men betydeligt mindre, markant mindre. Til gengæld en kraftig aktivering af omkring præfrontal cortex. Det vil sige, der er noget højreordningstænkning, der er noget metakognition, det vil sige evnen til at forholde os og relatere til vores egen tænkning. Der er noget mental kontrol, kan man sige, noget mental selvstyring, selvledelse i forhold til, hvordan vi relaterer til situationen. Og for at karikere det her, eller for at skære det helt ud i pap, så kan man sige, forskellen er, at når du ikke eksternaliserer dine følelser, dine reaktioner, så identificerer du dig med dem. Jeg er vred, jeg er ked af det, jeg er frustreret osv. osv. Når du identificerer dig med dem, så bliver de vigtige, og de faktisk bliver de af eksistentiel betydning. Når de bliver rigtig vigtige af eksistentiel betydning, så reagerer amygdala mere på dem. I det øjeblik, at vi siger navnet på dem, så er du objektificeret det. Så er det dig, der siger navnet på noget andet, og dermed så er det ikke længere dig. Så bliver du bærer af sorgen, og så reagerer du ikke så meget på det. Det er det, der hedder, at vi decentraliserer vores tanker og følelser. Vi tager det fra det mest centrale, vores identifikation, og så får vi det ud på en armslængde, hvor man kan sige, hvor det ikke længere er mig, og så kan vi byde det velkommen, uden at reagere på det. Så det her det er simpelthen en teknik til at rumme tanker og følelser. Så det her, det er de to hovedgrene, som man kan sige, hvormed mindfulness påvirker det autonome nervesystem. Derudover er der nogle andre, sådan nogle lidt mere spidsfindige, som vi ikke behøver at have med. Det er det, som klassisk mindfulness forholder sig til. Eller ligesom påvirker nervesystemet igennem primært. Den der er rigtig svær, når du har med folk at gøre, som ikke er vant til at meditere, og som ikke har bedt om det, og som måske og som du ikke kender. Så det der med at sætte dig ned og så sige, nu vil jeg bede jer om at lukke øjnene før det her møde, og så bare tillade alle dine tanker og følelser at komme, og hver gang der opstår en følelse, så se navnet på den og byd den velkommen. Jeg vil næsten sige, heldigvis forstår de ikke et ord af, hvad der du beder dem om. Og hvis de forstår det, så er sandsynligheden for, at de bliver overrumplet og bange og synes, at det er noget værre noget, den er overvældende. Så det vi har at gøre med, når vi skal guide, når jeg skal gøre det kort og guide en gruppe og have en hurtig effekt, så er det den her op, jeg fokuserer på. Og så er det, stemningen af den her, jeg prøver at lægge ind i det. Men ikke noget med at begynde at tale om de der ting i den her, fordi det simpelthen kræver, det er så provokerende
for rigtig mange mennesker. Det tager så meget træning at lære at kunne relatere til sine følelser på den her måde. Og de fleste af os er så optaget af at holde sådan en semineurotisk kontrol med vores følelsesliv, at det er en rigtig dårlig leg, at der kommer en eller anden 2 meter høj banan og siger, at man skal lukke øjnene og mærke efter. Så i forhold til at gøre det til de her gruppesituationer, så hold den heroppe. Kender det sådan mellemtidsfascisme? Jeg gik efter, der står her 20.00 pause, og så trykker jeg, og så står der 1959. Er der nogen spørgsmål, eller er der nogen kommentarer til det her? Yes? Da du nu nævnte de her stressede mennesker, der får hjælp for deres arbejde, og så overlader det bare, så tænker jeg bare at håbe på det bedste. Så tænker jeg, hvad så hvis man nu er sådan en, der står over i løbeskolen og tænker, det er min måde. Kan du sige lidt om det i forhold til at meditere? Hvis vi kigger på det her, så giver det jo super meget mening. Hvad man siger, for det første så er jeg stor tilhænger af, at hvis det virker, perfekt. Og noget af det, som jeg kommer ind på efter pausen, det er, prøv at gøre en lille smule og rokke en lille smule ved noget, som jeg lidt oplever som sådan noget mindfulness-fascisme. Eller ligesom, er der sådan en ortodox mindfulness, som ligesom, nej, det er ikke mindfulness nu. Hvor jeg sådan, jamen altså, hvis det virker, hvis du falder til ro, hvis det regulerer dit autonome nervesystem, og du kommer i en tilstand af roligt, tryg, åben nærvær, så er jeg sådan set tilfreds. Men man kan sige, en måde at kigge væk fra balladen på, det er ved at fokusere på noget, der er ved at gøre noget. Og hvis du gør noget, der er ligesom actionpræget og underholdende osv. For eksempel, der var sådan en fed undersøgelse, der ligesom, hvad gjorde folk? Hvad var egentlig folks strategier til at falde ned? Den primære strategi blandt mænd, det var at gå hjem og have sex med deres koner. Det er jo fantastisk. Det er jo simpelthen eminent, ikke alle vinder. Men derudover, så er det jo også bare, du gør noget, som er super lækkert, som naturligt optager din opmærksomhed. Du gør noget, som er kropsligt. Du fokuserer på det. Du kigger ikke på balladen. Du glemmer i de 3 minutter, det var, at tænke på mandagsmødet og chefen og de bolde, der er i luften, og jeg skal også huske at ringe osv. Det er præcis det samme med at løbe. Desuden er der nogle ting med omkring, at der sker en regulering af nervesystemet, der er nogle endorfiner og ding-dong osv. Perfekt. Det her, det fede ved at se det her på den her måde, det er, at man kan jo lige pludselig forstå, ligesom, hvordan alting kan blive til mindfulness. Du kan forstærke effekten af din løbetur, hvis du siger, nu vil jeg løbe og fokusere på mine skridt. Virkelig mærke jorden under mine fødder. Så skruer du bare op for den effekt, at det virker beroligende. Så på den måde kan man sige, du kan både forklare, hvorfor det virker, og så kan du skrue op for det, når du begynder at se det ud fra den her. Giver det mening? Ja, super. Var der en mere? Ikke med desværre, men send mig en mail, så sender jeg den gerne. Ja, super. Og så er mellemtidsfascisten gået 2 minutter over. Som Anders nævnte, så har vi det efterår et tema omkring mindfulness, og nogen kunne spørge, hvorfor har man et tema om mindfulness i et forum for eksistentiel psykologi og terapi. Der er der egentlig en længere begrundelse for i et nyhedsbrev, som man kan finde. Der er et link til det på vores Facebook-gruppe, og der er også på, hvad hedder hjemmesiden? Eksistentiel psykologi. Eksistentielpsykologi.dk. Men der er et link til det på Facebook-gruppen, hvor I kan downloade videre. Den anden ting, jeg lige vil sige, det var, at vi har sådan en tradition om, at vi efter de arrangementer plejer at gå ned på stue 11, som ligger længere ned af Nørre Frederiksgade, og tage en øl og sludre lidt videre, så der er I alle sammen mere end velkommen til at gå videre. Og så vil jeg gå over til Simon igen. Hallo? Ja. Jeg håber, det her giver mening i forhold til gruppeprocesser.
at ved at regulere nervesystemet, ved at få folk til at falde lidt til ro, så vinder du noget stemningsmæssigt. Du vinder noget i folks opmærksomhed på hinanden, folks åbenhed. Og til gengæld, for at tage bagsiden af det, til gengæld kan du nogle gange tabe noget i energiniveau. Så hvis folk sidder og er ved at falde i søvn osv., bare det at holde foredrag om mindfulness, det er altså op ad bakke nogle gange. Ikke? Fordi et foredrag, perfekt, så sidder folk og falder i søvn. Super, så supplerer vi det med nogle beroligende teknikker. Skidesmart. Så i virkeligheden, så kan det nogle gange, så skal man passe en lille smule på, og derfor kan nogle lidt mere aktive, lidt mere kropsligt aktive teknikker, der virker med de samme principper, være rigtig praktiske, anvendelige og effektive. Og i den her anden halvdel, der vil jeg lave 2 forskellige smagsprøver, hvor den ene bruger kroppen passivt, og den anden bruger kroppen aktivt, for at vise, hvad det er, jeg mener med det her. Så lad os hoppe ud i det, og så laver jeg en lille kropsscanning med jer. Så igen, sæt dig med ret ryg og fødderne på gulvet. Balancer hovedet oven på rygsøjlen, og lad øjnene falde i. Og selvfølgelig, hvis det føles utrygt at lukke øjnene, så hold et fokuspunkt med blikket på bordet foran dig. Og før så opmærksomheden helt ned til dine fødder. Og se om du kan lokalisere tæerne for enden af fødderne. Se om du kan mærke alle 10 tæer. Så lige så stille opmærksomheden glider ind gennem forfoden i begge fødder samtidig. Videre ind gennem svangen. Og mærk de 2 hæle. Altså opmærksomheden løfter sig op gennem anklerne i begge sider samtidig. Så du mærker dig vej op gennem underbenene. Mærker dig vej op gennem læggene og op gennem dine skinneben. Før opmærksomheden helt op til dine knæhaser. Og mærk dine knæhaser. Opmærksomheden glider op gennem knæene og videre op i lårene. Og lige så stille din bevidsthed glider op gennem lårene. Helt op til lysken, helt op til toppen af inderlårene. Helt op til dine hofter. Og når de her 2 bevidsthedsstrømme mødes og forenes ved bækkenbunden. Og ligesom vandspejlet i et glas vand, når du hælder op, stiger. På samme måde kan du nu lade bevidstheden løfte sig op gennem bækkenet. Som om du fyldte overkroppen med bevidsthed. Lad bevidstheden fylde helt op til hoftekammen. Og videre op i maven, op i bughulen. Og forbi navlen. Og videre opad. Helt op til bunden af brystkassen. Hvil opmærksomheden ved bunden af brystkassen et øjeblik. Og lad så opmærksomheden glide videre opad. Og lige så stille fylde brystkassen.
Og hvis du bliver ved med at hælde op i et glas vand, så begynder det at flyde over. På samme måde kan du nu fylde brystkassen helt op. Og så lad opmærksomheden ligesom flyde over ud igennem dine skuldre. Ud igennem dine armhuler. Og som 2 dovne floder flyde ned igennem dine overarme. Ned igennem dine albuer. Ned igennem dine underarme. Håndled. Lad opmærksomheden glide ud i de 2 håndflader. Og lad bevidstheden forgrene sig og led for led glide ud gennem alle 10 fingre. Indtil du til sidst kan mærke alle 10 fingerspidser. Så du kan mærke alle 10 fingerspidser samtidig. Det kan mærkes helt elektrisk, når man mærker det på den her måde. Før så igen opmærksomheden op til toppen af brystkassen. Og lad opmærksomheden løfte sig op gennem hals og nakke. Op og fylde i hagen og undermunden. Fylde op gennem kæben, kindbenene, ganen, ørerne, op over næsen, op over tændingerne og øjnene, baghovedet. Og lige så stille lad opmærksomheden risle op gennem din hjerne, helt op til toppen af hovedet. Hele kroppen er nu bevidstgjort. Så du kan mærke hele din krop som en samlet oplevelse. En oplevelse, hvor du ikke undertrykker noget. Hvor du ikke overser noget. Men så vidt muligt er til stede i hele kroppen på én gang. Mærk så, hvordan der er i kroppen nu. Om det har gjort en forskel. Og så kan du lige så stille afslutte. Og igen blinke dine øjne åbne. Fokuser væk fra balladen. Fokuser forhåbentlig på noget rart i kroppen. Jeg undgår nogle steder og nogle ting, som ofte er ubehagelige for folk. Det er en klassiker med mindfulness, at man sidder og kigger på vejrtrækningen. Og hvis du vil gå rigtig dybt i meditationen, så på et eller andet tidspunkt vil det være en god idé at slutte fred med vejrtrækningen og sidde med den. Men jeg oplever, at størstedelen, altså seriøst, majoriteten af alle mennesker tror, at de trækker vejret forkert. det er simpelthen min oplevelse. Og så vil jeg skyde på fuldstændig bare mit eget skud, at cirka 1 ud af 10 har et direkte betændt forhold til deres vejrtrækning. Om det er gammel angst, om det er hvad fanden det måtte være, men at vejrtrækning bliver associeret med fare på færre. Og det vil sige, at det at kigge på vejrtrækningen er en rigtig dårlig leg. Så for eksempel undgår jeg i korte processer og med grupper at kigge på vejrtrækningen. Ligesom det der med at bruge lang tid på at sidde og fokusere i brystkassen, gør jeg heller ikke så meget i. Fordi det er ofte, der er noget omkring solar plexus osv. Når man kommer nedefra, oplever jeg, at omkring diafragma ved bunden af brystkassen, at det fungerer godt. Men det der med at ligesom at sige, føre opmærksomheden ind i hjertet, det lyder super rart. Men for rigtig mange mennesker, eller for mange mennesker, der bliver det en dårlig historie. Og så med den sidste, hvordan du fokuserer.
til sidst, hvis jeg fornemmer, at folk har leget med, hvis jeg fornemmer, at der generelt er kommet noget tryghed og noget ro på banen, så noget med at sige, opleve hele kroppen, for eksempel, det er en tilstand af åbenhed. Fordi du kan ikke fokusere på noget som helst. Hvis du fokuserer på din fod, jamen så fokuserer du ikke på alt det andet. Så hvis du skal mærke hele kroppen på samme tid, så er det sådan en ufarlig, det er sådan en måde at lirke folk ind i en åben tilstand, i den der accepterende, åbne tilstand. Og hvis man så samtidig siger, uden at lige skruer den lidt op, uden at, uden at overse noget, uden at undertrykke noget, så er vi allerede i gang med at kvalificere det en lille smule mere, men stadigvæk uden at gå ind og tale om dine følelser osv. osv. Og vi alligevel lirke lidt ind. Det her vil jeg sige er fuldstændig i tråd med ortodox mindfulness. Forstået på den måde, at mindfulness, noget af det, der er styrken ved mindfulness, det er simplicitet. Logikken i mindfulness er aldeles vidunderlig, synes jeg. Og den er så simpel, og alligevel så er der ikke bare timers underholdning, der er resten af livet i underholdning. Pointen er, at vi kultiverer et accepterende nærvær, hvor vi oplever øjeblikket, uden at prøve at ændre på øjeblikket. Det vil sige, at vi arbejder, vi slutter fred med virkeligheden. Og ved at slutte fred med virkeligheden, så ophører virkeligheden med at være et problem. Og når virkeligheden holder op med at være et problem, guess what? Så regulerer du nervesystemet fra det sympatiske til det parasympatiske, og så falder vi til ro. Så det er lidt den der med, ligesom, hvis du sidder og prøver at få noget til at gå væk, så holder du fast på det. Og det er sådan helt, jeg får altid sådan nogle Indiana Jones, det er helt sort, men sådan nogle Indiana Jones associationer, at der er sådan en kode, man skal knække. Og den der kode, det er, at hvis der er noget, der er et problem, så sæt dig med det, og så byd det velkommen. Og i det du byder det velkommen, så slutter det. Faktisk i virkeligheden, bare det, du virkelig sanser det, virkelig oplever. I det du hører, naboen holder fest, og du lukker øjnene, og du vil høre alt, hvad der sker derinde. I det du lytter på den måde, så ophører det med at være larm. Prøv at lægge mærke til det. Det ophører simpelthen med at være larm. Fordi det, at det er larm, det ligger i det dømmende. Når du dømmer, så smager du ikke. Når du virkelig smager, så dømmer du ikke. Og så ophører det med at være larm, så ophører det, guess what, så ophører det med at være et problem. Det er altså ret fantastisk. Så på den her måde kan man sige, at det er en passiv tilgang til øjeblikket, som bygger på en grundidé om, at vi ikke skal ændre på øjeblikket. Så snart vi begynder at ændre på øjeblikket, så er vi lidt tilbage i kontrollen, så vi er kun tilbage i kontroltårnet, hvor vi skal holde styr på det hele. Og så er vi på arbejde, og så er vi heroppe, og så er vi dømmende, fordi hvad er det, vi skal ændre på, og hvad skal vi ikke ændre på? Og det vil sige, der er en rigtig god, det er radikalt, og det er simpelt, og der er en rigtig god pointe i at holde fast i den der simplicitet. Fordi hvis du begynder at ændre på det, ligesom, om der er nogle ting, du skal acceptere, og så er der andre ting, som dem skal vi ikke acceptere osv., så begynder skibet, så begynder det at slingre meget hurtigt. Alligevel er jeg fortaler for at lade det slingre en lille smule. Fordi jeg simpelthen oplever, at jeg vinder noget ved at gøre det. Så det, som jeg vil, skal jeg se. Så det, jeg vil tale om nu, det er hvordan jeg inkorporerer, hvordan jeg bruger kroppen aktivt i det samme ærne. Og der er, kan man sige, to. Der er, ja, lad os bare tage. Ja, selvfølgelig. Lige præcis det her, synes jeg er rigtig svært at forstå. Okay. Det her med at acceptere, og lade være at vurdere, om det er nogen, du skal acceptere eller ikke skal acceptere. Ja. Men man skal jo ikke acceptere. Se det hellere som, super, kunne I høre spørgsmålet? Man skal vel ikke acceptere alt. Og
lad os ikke kigge på, hvis vi kigger på rødderne af det, tilbage til de mest radikale rødder, så vil det sige, jo, ultimativt, så skal du acceptere alt. Fordi, og så en masse filosofiske spidsfindigheder om, hvordan vores identifikation, og vi har i virkeligheden ikke noget som helst med balladen at gøre. Og hvis du tænker på ordet nirvana, så betyder det udsluk, det vil sige, det handler om at trække os væk fra balladen. Det er dybt asketisk, det her i virkeligheden. Hvis du ser, hvordan vi kan bruge det nu, så se det i langt højere grad som et værktøj, som en teknik. Hvis du ser det som, forestil dig, der er sådan en vej, og så er der en grøft på hver side. Og i den her grøft, der har vi overengagement, som er et andet ord for det sympatiske nervesystem, men en hel masse kontroller, en hel masse vurderinger, en hel masse følelser omkring det. Og her, der har vi måske indifferens, hvor vi går rundt og accepterer alting. De fleste af os ligger og søler rundt over i den her grøft. Det vil sige, når vi laver mindfulness-teknikkerne, så behøver vi behøver ikke bekymre os om at falde i den her grøft. Vi kommer bare op på vejen. Vi kommer bare op og får lidt mere balance i livet, får en buffer i forhold til vores følelsesliv. Og det vil sige, det er muligt at lave det i en sådan grad, at man bliver ligeglad med det hele. Men hvis du laver det systematisk, så laver du det jo måske 20 minutter ad gangen, eller 40 minutter ad gangen, eller måske hvis bølgerne går højt, så 2 timer ad gangen. Ikke? Og det er så i de 2 timer, hvor du tager en pause fra dit engagement. Og når du så går ud i verden, så er tendensen, at du faktisk agerer bedre i verden. At du faktisk ikke bliver mere ligeglad. Mm. Og derudover så er der en skal vi gå der? Nej, det kan vi ikke nå. Men altså, det er så fedt det der. Nej, vi kan simpelthen ikke nå det. Lad det være. Det var dårligt. Det var retorisk en fejltagelse. Skal vi sige, at der er midt på vejen der? Er der midt på vejen? Ja, hvis der er overengagement i den ene grøft og indifferens i den anden grøft, hvad er der så der? I alle spirituelle traditioner er der en konstant balance mellem de her to. Det vil sige mellem gøren og væren, mellem engagement og laden stå til. En konstant balance mellem det sympatiske og det parasympatiske. Og i stedet for at se det som ligesom det, når du køber saftevand, ikke, så er det sådan 1-4, ikke? At hvis du bare har, nu tager vi 1 gang engagement, og så 4 gange indifferens, så har du den. I stedet for at se det på den måde, så handler det om balance. Og enhver, der har prøvet at balancere på hvis du bare står på en fod, så kan du se, at balance er ikke statisk. Der er ikke sådan et forhold. Balance er defineret som evnen til at korrigere, når du er ved at vælte. Og det vil sige, at nogle gange kan du mærke, at nu er der for meget gøren, for meget kontrol. Fint. Mere indifferens, mere overgivelse, mere accept. Og nogle gange, så går der for meget fjernbetjening og dåseøl og netundertrøje, ikke? Så skal vi lige stramme lidt op og komme videre. Og på samme måde kan man sige, at det ligger i jeg har aldrig stødt på en spirituel retning, som ikke har haft det der paradoks. Hvis det er noget med det her, så der er helt nedværst. Jeg har selv tænkt over det spørgsmål, og en anden måde at dele det op på, det er at sige, noget er accept indadtil. Og det handler ikke om accept udadtil. Det er ikke sådan, at folk skal træde over fødderne, og du skal være okay med det. Så mindfulness handler om at deltage, og sige til og sige fra, og eksistere. Accepten af det hele, det handler om indadtil. Det er sådan, det 2 forskellige ting. Det er indadtil og udadtil. Mindfulness lægger ikke op til indifference i forhold til din handling i verden. Så ikke sådan, som jeg forstår det. Nej. Og fuldstændig. Det er en god nuancering. Og i virkeligheden, så bare lige for at lukke den ned, så kan man sige, på et tidspunkt i den indiske historie, der kommer der noget, der hedder tantra. Og tantra på en eller anden måde tager røven på hele den her problemstilling, vi snakker om nu. Fordi tantra siger, jamen prøv at høre, det er jo kun noget, vi leger. På den måde, at vi laver de her teknikker, og teknikkerne virker. Men hvad sker der hver eneste gang, folk finder ind derind? Hver eneste gang folk forlader en yogaklasse eller kommer ud af en meditation, hvad sker der? De skinner.
helt naturligt. Der er noget udstråling, det er super. Kig dig selv i øjnene bagefter sådan en meditation, så vil du se, at der er sket et eller andet. Det er ikke så meget det, jeg tænker på. De skinner med tålmodighed, de skinner med nærvær, de skinner med omsorg, de skinner med kærlighed, med opmærksomhed, med venlighed osv. Det sker, og det sker ikke bare en gang imellem, det sker hver eneste gang. Hver eneste gang folk falder til ro, hver eneste gang folk finder hjem, så bliver det 2.0-version af sig selv. Det sker aldrig. Det er aldrig sket for mig, og det her det er mit job, det er det, jeg laver fuldtid. Det er aldrig sket, at jeg har oplevet nogen, der ligesom har sagt, nu er jeg faldet til ro. Jeg er meget mig selv, og jeg føler mig som sådan et røvhul. Det sker simpelthen aldrig nogensinde. Folk kommer hjem, og så opfører de sig, så bliver de sødere. Og det er noget af det, som tantra er udsprunget af. Det er simpelthen, jamen, teknikkerne er gode nok, men filosofien halter. Fordi det handler jo ikke om, at vi skal trække os længere og længere væk. Der sker det helt spontant, vi trækker os væk. Og hvad sker der helt spontant? Så træder vi ud i verden igen og begynder at engagere os. Vi bliver endnu mere hjælpsomme, bliver endnu mere indlevende, empatiske osv. osv. Punktum. Godt. Hvis vi tænker på mindfulness som en tilstand, så er det en tilstand af ro, tryghed og åbenhed. Og det, som teknikkerne gør, det er, at de virker gennem et åbent, accepterende nærvær. Du kultiverer et åbent, accepterende nærvær, hvor du sidder og sanser og oplever, og derigennem regulerer det. Så på en eller anden måde, så har du brug for at få den der teknik startet på en ordentlig måde. Du har på en eller anden måde brug for det accepterende nærvær til at få teknikkerne til at fungere, så de laver accepterende nærvær. Og der oplever jeg, at man kan sige, jamen, vi er i gang med at sige her, at det er en kropslig ting. Det er simpelthen en kropslig ting, vi kan ikke komme udenom det. Og det vil sige, hvis du prøver at lave mindfulness, sådan her, ikke? Så er det altså op ad bakke. Og det vil sige, det gør vi ikke. Så allerede det, at jeg beder jer om at sidde med ret ryg, er allerede noget aktivt. Jeg er allerede i gang med at bede jer om at ændre nogle ting, for at få nogle andre ting til at ske. Og nu vil jeg give jer den kropslige opskrift på åbenhed. Det er en god cliffhanger. Lad os kigge på, hvad sker der, når det modsatte er tilfældet. Når folk er op at køre, så sker der er 3 ting, jeg vil fokusere på. For det første sker der det, at den taktile sans bliver nedsat, det vil sige, at vores kropslighed bliver nedsat, og vi kommer op i hovedet. Vi er helt oppe i øverste etage. Det er helt tydeligt at se, og vi kan alle sammen genkende det. Folk, der er stressede, har ikke jordforbindelse, eller man taler grounding. Når man falder til ro, så er det ligesom om, at det hele synker ned. Man mærker sine fødder, man mærker sine hænder og fødder, og kan mærke jorden under sig, og dermed sin fysisk kontakt til den situation, man er i. Så man kan sige, det første, der sker, det er, eller ikke det første, der sker, men et af 3 elementer er, at vi mister vores jordforbindelse. Vi mister vores krop. Det andet, der sker, det er en lille smule... Det andet, der sker, det er, at når vi oplever verden som farefuld, og det er det, vi gør, når det sympatiske nervesystem er aktiveret, så ser vi fare rundt om os, og vi troubleshooter, så er det oplagt, at vi gør os hårde. Dels for ligesom at beskytte os mod verden, og dels for at gøre os ufølsomme i forhold til verden. Hvis vi laver sådan en eller anden form for buffer i forhold til verden, som gør, som adskiller os, som separerer os fra verden. Vi laver en eller anden form for panser. Så når for eksempel jeg som yogalærer beder folk om at gå ind i sådan en krigerstilling, hvor man står og laver kraftfuldt statisk muskelarbejde i benene, så går der ikke mange vejrtrækninger. Så det første tegn, jeg kigger efter, det er, at læberne bliver til 2 streger. Og så begynder øjnene at stige, og kæbemusklerne begynder at træde frem. Og så ved jeg, okay, nu skal de enten ud, eller også så skal jeg adressere det her, og lige minde dem om at gøre det bløde. Fordi de er i gang med at lave det der panser, de er i gang med at gøre sig hårde, at tage sig sammen. Så mister kroppen, mister jordforbindelsen, gør sig hårde udenpå, og så sker der noget spøjst indvendigt. Det er ligesom om vi krymper. Når du er
når du er stresset, når du er oppe og kører, så bliver det hele en lille smule rosinagtigt indvendigt. Det hele bliver sådan lidt Gollum-agtigt. Det hele bliver sådan lidt smule, og man kender det narrow-minded, eller to be anal, ikke? Det giver lidt sådan sig selv, ikke? Det er sådan lidt, der er sådan en lille smule, det er sådan lidt indskrænket, ikke? For små sko. Der er noget, der skrumper ind. Så den her kropslige opskrift på åbenhed vender den om og siger, vi gør det modsatte. Så det er noget med, at man kan sige, sæt et fundament. Blødgør huden. Og skab indre ekspansion, kunne man sige. I kender også det der, ordet rummelig, ikke? Det er jo ikke noget, der bare er kommet ud af den blå luft. Det er jo fordi, der er plads. Eller ligesom, der er også det der med, der er ikke, hvis glasset er fyldt, så kan man ikke, jamen hvis glasset er så stort, kan du heller ikke hælde noget i det. Der er simpelthen det der med at være rummelig, det der med, altså, du kan være nok så åben, hvis der ikke er plads til, at der kan komme noget ind, jamen så kan du ikke lukke noget ind. Det her er en meget effektfuld, aktiv brug af kroppen i meditation. Og er den, jeg generelt bruger før, som indledning til i en eller anden form til hver eneste meditation, jeg guider, og især hvis jeg har ganske kort tid. Dels fordi den kickstarter hele processen ved at skabe en følelse af åbenhed, en tilstand af mindfulness i højere grad. Og dels giver den folk noget at lave. Så ligesom det der, du sagde med at løbe, at når man løber, så har man noget at lave, så har man noget at fokusere på. At for mange mennesker, der er det lettere at engagere opmærksomheden i noget aktivt. Noget, du gør aktivt, er lettere at koncentrere sig om. Så nu skal den stå sin prøve. Og så vil jeg guide jer til i den her lille opskrift. Så endnu en gang, sæt dig godt til rette. Sid med nogenlunde ret ryg. Gerne begge fødder på jorden eller på gulvet. Balancer hovedet oven på rygsøjlen. Og enten luk dine øjne, eller hold et fokuspunkt med blikket. Begynd med at afspænde dine læber. Hvad mener vi, du kunne mærke, bare det du har afspændt læberne, at der skete noget i andre dele af kroppen? Giv slip i kæben. Og lad tungen hvile i bunden af munden. Fornem dine øjne i øjenhulerne. Og tillad dine øjne at lægge sig endnu bedre til rette i øjenhulerne. Mærk afspændtheden i ansigtet, blødheden. Og det du blødgør dit ansigt, så vil du formentlig opleve en følelse af tyngde i din krop. Som om vi bliver lidt tungere. Tillad den tyngde at dryppe ned igennem kroppen, helt ned i fundamentet. Så dine fødder bliver lidt tungere på gulvet. Mærk dine tunge fødder på gulvet. Men lad også tyngden synke ned i sædet. Så du sidder tungt i dit sæde. Brug så et øjeblik på at mærke de her to elementer samtidig. Det afspændte i ansigtet. Og tyngden, kontakten til dit sæde og til gulvet. Se om du kan opleve dem samtidig.
Og begynd nu lige så stille at fordybe din vejrtrækning. Og i det du fordyber din vejrtrækning, træk vejret med en intention om at trække vejret ud i hele kroppen. Så forestil dig, at du kan trække vejret ned igennem dine ben og helt ned til dine fødder. Helt ud i tæerne. Helt ud i den fine hud mellem tæerne. Træk vejret ind i din rygsøjle. Og det du trækker vejret ind i rygsøjlen, fornem hvordan mellemrummene mellem dine rygvirvler bliver pustet op. Så rygvirvlerne snarere svæver over hinanden på små luftpuder. Træk vejret ud i armene, ud i hænderne og fingrene. Og træk vejret hele vejen op til hårrødderne. Fornem, hvordan den her måde at trække vejret på skaber en følelse af ekspansion indeni. Ligesom hvis du puster en gummibåd op, og du ser, hvordan rynkerne helt nede i den anden ende bliver glattet ud. På samme måde, du kan trække vejret ind gennem næsen og fylde hele kroppen op. Fortsæt med at trække vejret dybt og roligt. Og se nu, om du kan balancere de her 3 elementer samtidig. Tyngden i fundamentet. Den indre ekspansion, pladsen. Og en ydre afspændthed i det ansigtet er blødt, og huden får lov at lægge sig oven på den indre krop. Og sidde så et minuts tid på egen hånd, og se om du kan balancere de her 3 elementer. Og når det lykkes dig at balancere dem, vil du formentlig kunne opleve, at det giver mening at kalde det her en kropslig opskrift på åbenhed. Mærk, hvordan der er i kroppen nu. Og så kan du lige så stille afslutte den her ganske korte meditation og blinke dine øjne åbne. Først og fremmest vil jeg sige, det virker. Det virker som intro til at lave en længere meditation. Det virker som et lille break, hvis du skal have folk landet. Og det virker for eksempel som yogalærer, når folk kommer ind i en stilling, og man kan se, nu skal de virkelig præstere. Så lige, hey, giv dig selv en pause, mærk dine fødder. Afspænd dit ansigt tillad, at tyngden er forplantet sig ned i dine fødder. Og så træk vejret ud i hele kroppen. Og så begynder vi på stillingen. Så det er en rigtig, rigtig fin måde lige at komme ned. Men en kropslig opskrift. Men det jeg også kan se, det er, at det er en opskrift, der prøver at gøre noget. En opskrift, der kultiverer en særlig følelse. Nemlig den følelse af åbenhed. Hvor man kan sige, vi bevæger os lidt ud på gyngende grund i forhold til mindfulness, fordi
fordi vi begynder at gøre noget. Vi begynder at have en agenda. Vi begynder at vi begynder et eller andet sted at designe, hvordan vi har det. I modsætning til at guide folk til at have det, som de har det. Lige meget, hvordan de har det. Og der er min pointe, at i forhold til at få meditation til at virke i praksis, så vil jeg gerne rokke en lille smule ved den logik, for at kultivere den tilstand, som meditationerne kræver, for at de virkelig får luft under vingerne. Og når man har at gøre med ganske korte forløb, som for eksempel til en gruppeproces, hvor jeg måske har 5 minutter, 10 minutter, så vil den mere, hvad kan man sige, ortodokse, rene mindfulness, det tager simpelthen for lang tid. Men så er spørgsmålet så, you win some and you lose some, og så skal man lige være opmærksom på, hvad det er, man gør, fordi det er en glidebane. Yes. Når du siger det der, så føler jeg bare fristet til at sige, at den rocken ved, som du gerne vil foretage, den lyder ikke som om, som du formulerer det, så lyder det ikke som om, det er så langt fra udgangspunktet. Fordi selve det at vejlede folk til at have det, som de har, det er jo også en tilhørsvis. Ja. Hvis de havde, som de havde, så ville det jo ikke betyde, at nogen vejledning, de ville bare have, som de havde. Det er rigtigt, men så snart folk begynder at gøre noget, så snart folk begynder at lave, på en eller anden måde, jeg kan sagtens følge dig og så videre, og det er en hver spirituel praksis vil have den der spændingsfelt mellem gøren og væren. Fordi du bliver nødt til at gøre noget for at komme i en dybere tilstand af væren, og så det er helt rigtigt. Der er bare i det vi gør det, hvad det er vi gør, der fokuserer vi her betydeligt mere på, at jeg skal ændre noget. Og så, nej, nu har jeg tabt, nu har jeg kollaps, så afspænder folk, når jeg har glemt at afspænde ansigtet, så gerne når man så begynder at puste den indre krop op, så nu spænder jeg op, så smelter man, og så synker man ned i rygsøjlen, og I skal også lige huske, og så kommer man altså over i noget kontrol i højere grad. Men det er en kontrol, som er lidt sådan en autobahn, oplever jeg, til at komme i mere væren. Så jeg kan sagtens se, at det er en rigtig god pointe. Men man kan også sige, at det her det er den blideste hvad man siger, kropslige aktivitet, jeg kunne guide jer i. For mange mennesker, især hvis folk har lidt mere, hvis man kan fornemme, at folk er lidt bange. Altså for eksempel, hvis jeg har at gøre med folk, der har psykiske problemer, jamen så skal der mere til. Så er det noget med, løft og spred tæerne i fødderne. Især lad lille tæerne, prøv en gang, løft og spred tæerne. Især lad lille tæerne række ud til siderne. Sug nu musklerne i benene ind til knoglerne, som om musklerne gav knoglerne et knus. Og uden at fødderne flytter sig, hvis du har fødderne på gulvet, sug fødderne isometrisk, det vil sige, du bruger muskelkraft på det, men uden at de reelt flytter sig, sug fødderne med omkring 3 grams tryk mod hinanden. Mærk den stabilitet, du skaber i fundamentet nu. Og sid et øjeblik og mærk den oprethold, den her muskulære indsats. Og så sidder man, og så mærker man en grounding, man mærker en indre styrke. Og ud af den styrke kan man så sige, oprethold nu det. Og træk vejret ud i hele overkroppen, ud i armene. Og så skaber man, og så videre. Og så kan I se, så begynder man altså at bevæge sig. Så det er glidebanen forstærket i hvert fald, men også et kunstgreb. Yes? Men jeg kan stadig ikke se, hvordan det, du taler om, adskiller sig sådan rigtig meget fra det, jeg ellers har oplevet af guided meditation, guided mindfulness. Fordi det er sgu det samme, der fokuserer på dit åndedræt. Gud, du fokuserer ikke på dit åndedræt. Observerer dine tanker. Gud, du observerer ikke dine tanker. Altså, det gør man også hele tiden noget, man kan hele tiden sådan på. Kontrol. Jamen det er rigtigt, men kontrollen i almindelig mindfulness handler udelukkende om, hvor du retter opmærksomheden hen. Generelt, det er der, vi holder kontrol. Vi holder kontrollen, hvor lyser du lommelygten hen. Netop fordi det virker gennem, hvad fokuserer du på, og hvordan fokuserer du. Hvor det her, det gør andet. Ikke bare
ved at gøre de her ting, så fører du opmærksomheden over på det. Men du er i højere grad i gang med at indrette. Du bliver i højere grad arkitekt i dit eget øjeblik til, hvordan vil jeg have det? Jeg vil have det på en anderledes måde. Jeg er lidt bange, det vil sige, nu aktiverer jeg mine ben, så jeg bliver stærkere, så jeg får en følelse af større stabilitet, så jeg ikke behøver at være så bange, så jeg lettere kan give slip. Der er mere tanke indover. Men til gengæld mister vi også, bare lige for at have den med, der er en, oplever jeg, og det er sådan min egen, det er ikke engang en kæphest, fordi jeg er sådan set rimelig ligeglad, men det der er, hvad man siger, det er rigtig, rigtig fedt, at der er blevet lavet så meget forskning på mindfulness. Men jeg lægger også mærke til, hvad det koster. Det koster, at for at vi kan kalde det evidensbaseret, det vi laver, så skal vi følge den opskrift, der er blevet forsket i. Og det vil sige, at bordet fanger i forhold til at holde sig på en ret fin line i forhold til ikke at afvige for meget, ikke at prøve alle mulige ting af. Og det er noget rigtig smart i, fordi det er klart, at hvis vi alle sammen skulle opfinde en dyb tallerken, så lad os løfte i flok og finde ud af det. Problemet er bare, oplever jeg, at sådan noget som det her gør, at det selvfølgelig ikke længere er evidensbaseret. Jeg kunne aldrig drømme om at kalde min undervisning evidensbaseret. Jeg kunne godt finde på at sige, der forskning viser, at mindfulness kan gøre sådan og sådan. Lad os se, hvad der sker, når jeg underviser det, der sker nu. Det kunne jeg godt finde på at sige. Men jeg vil aldrig kalde, ligesom når jeg er ude og tale med et firma, og så sige, jamen altså, det er jo evidensbaseret sådan og sådan, fordi det kan jeg simpelthen ikke tillade mig, fordi jeg gør noget andet. Så på den måde oplever jeg faktisk, at der ligger noget i det evidensbaserede, som nogle gange begrænser os en lille smule i vores brug. Samtidig med, at det har været med til at udbrede det i en sådan grad, ikke, at det bliver inkorporeret alle mulige steder, hvor det ikke ville blive lukket indenfor, hvis ikke det havde været for den forskning. Og derfor kan jeg rigtig godt lide, i stedet for at sige, det er det og det program, der er blevet forsket i, så kan jeg rigtig godt lide at gå bagom og sige, jamen fint nok, men hvorfor er det virker? Hvad er det for nogle elementer, der får det til at virke? Altså helt seriøst, jeg har været ude, jeg arbejder med en mindfulness-instruktør, hvor vi var ude med sådan nogle konsulentfirmaer osv., og det var sådan, nej, det skal være en rosin, de spiser. Og sådan, det kan sgu da være lige, altså, nu er det en vindrue, den bliver til en rosin en gang, hvis jeg lader den ligge længe nok, ikke? Men det er bare sådan, fordi, nej, men det skal det være, fordi det er det, der er blevet forsket i. Og ellers så er det løgn, og så er det underlødet, ikke? Og det var sådan, Men igen, det er, you win some and you lose some. Men det er bare sådan det er noget at være opmærksom på, fordi frem for alt vil jeg sige, for jeg personligt er rimelig ligeglad, fordi jeg har ikke brug for at kalde det evidensbaseret osv. Men frem for alt, så det man taber ved at begynde at rokke lidt ved det er den der helt klare simplicitet. Den er helt klare simplicitet, der siger, lige meget hvad der opstår, det er altså en ret stærk guidning at sige, lige meget hvad der opstår, så fører opmærksomheden tilbage til din vejrtrækning, eller så byd det velkommen, og sig navnet på det og sig velkommen, eller hvad det måtte være. Og der begynder det, når det sker, at der sker det, så mærk dine fødder, løft og spred tæerne, sug fødderne mod hinanden, isometrisk osv. Løft energien op gennem dine ben, og herfra afspænd din mave, cirkuler energien op gennem rygsøjlen, ned gennem forsiden, således at du fordeler den energi, som vi kalder en følelse i kroppen, og dermed holder op med at lade den stagnere. Det vil være sådan en tantrisk beskrivelse af mindfulness. Og så begynder folk, hold da op, og så glider vi rigtig langt væk. Yes. Du havde hånden op, ja? Ja, jeg sidder bare og tænker over det der i forhold til acceptbegrebet i det. Og noget af de der pointer, du har med at ikke fokusere så meget på ting, der er ubehagelige, og sådan, når man har så kort tid, og man også tager med det. Yes. Det er jo ellers sådan, når man bruger det terapeutisk, en ret vigtig pointe. Den vigtigste, ja. Fuldstændig. Jo, ja.
Der er umiddelbart 2 ting, og jeg kommer til at garanteret til at glemme den ene, hvis jeg begynder på den anden. For det første, lad os tænke på det som en tilstand. Mindfulness er en tilstand, der opstår, når du regulerer det autonome nervesystem og falder til ro. Det vil sige, at tale om det som forfladende, at regulere det autonome nervesystem, bare ved at kigge på noget andet, er i virkeligheden en lille smule ærgerligt. Fordi hvis lige meget, hvordan du får folk til at falde til ro. Altså seriøst, for mange mennesker vil en varm hånd på korsbenet være det, der skal til for, at de falder ned. Når de så falder ned, gæt hvad der så sker. Tryghed, ro, ro, tryghed, opmærksomhed, åbenhed. Så kommer vi i den tilstand. Når det så er sagt, så forstår jeg super, super godt, hvad det er, du siger. Og jo, det er helt klart, og derfor sige, at hvis du skal bruge det som selvudvikling, hvis du skal bruge det på den lange bane, hvis du skal bruge det i forhold til terapi, så vil det i meget høj grad handle om lige præcis det aspekt, at vi lærer. Altså det at være en person, som ikke er bange for sine følelser. Hej, jeg er ikke bange for mine følelser. Det er fandme et stærkt kort på hånden. De fleste kan ikke sige det og mene det. Det at bruge mindfulness, gennem mindfulness opøve evnen til at have det, som man har det, det er så stærkt. Når det så er sagt, og selvom det er det mest virksomme element, når man bruger det som supplement til terapi, så oplever jeg også, at når jeg arbejder med folk, der har det rigtig svært, så det er ikke det, jeg starter. Jeg starter med at kigge væk. Først etablerer vi nogle, kan du være i kroppen overhovedet på en rar måde? Det er også mindfulness, men vi kigger væk fra balladen. Og så finder man ud af hen ad vejen, hvordan kan vi være i kroppen på næste gang, du får et angstanfald. Så for eksempel, den teknik, jeg generelt siger, prøv næste gang, du får et angstanfald, lige at trække dig væk fra den situation, du er i, og så din opgave er ganske klart, bevæg og mærk dine fingre og dine tæer og dine skuldre. Og gør det, indtil angstanfaldet er forbi. Et angstanfald varer som cirka mellem 10 og 15 minutter generelt. Det næste kvarter skal du stå og bevæge og mærke dine fingre, tæer og skuldre. Det er ikke der, angstanfaldet sidder. Så kigger du væk, samtidig modarbejder du en sympatikus accelerering, fordi du ikke glemmer kroppen, fordi du ikke stivner, men holder det blødt, bevidst og samtidig kigger væk fra balladen. På den måde kan man bruge mindfulness-logik til at øge sin rummelighed, fordi så får man en oplevelse af, at man kan være i kroppen. Okay, når de så kan det, og dermed ikke er bange for angstanfaldet på den måde, fordi de har nogle ressourcer, så kan man begynde at arbejde lidt mere. Okay, øve på, når der ikke er et angstanfald i, at eksternalisere og decentralisere og byde velkommen osv. Og hen ad vejen kan man så lære at sidde med angstanfaldet på skødet og byde det velkommen. Tiden er gået, desværre. Det var det, du ville sige, Anders? Okay. Det er altid sådan, fordi hvis der er nogen, der skal noget, så det er så ærgerligt, når det begynder at sive og sådan noget. Skal vi ikke sige, at, fordi jeg vil rigtig gerne med ud og have en øl, eller et eller andet. Skal vi ikke sige, at vi simpelthen stopper her, og så dem der har spørgsmål, kom op, og så snakker vi lige nu, og så kan vi gå videre ud bagefter? Er det ikke, eller skal vi ikke sige, det er en dårlig, jeg skal ikke spørge om, det er det, der sker. Det er det, vi gør. En mail? Okay. Tak skal du have. Wow. Det ser ud som om, det er mig, der giver. Tak skal du have. Hvis der er nogen, der vil med til stue 11, så vi kan finde resten af efterårets program på enten på vores Facebook-gruppe eller på hvad hedder det? Intellektuelt